Hej og rigtig hjertelig velkommen til Krydsord.dk. Mit navn er Nina, og i dag vil jeg forsøge at guide dig igennem, hvordan du løser en af vores online krydsord. Når du har fundet den krydsord, du gerne vil løse, og du har installeret det lille program, der skal bruges for at vise krydsordet korrekt, så kommer din skærm til at se nogenlunde således ud. Du har altså krydsen i midten, så har du et par knapper op til venstre og et felt. Knapperne og feltet tager vi hen ad vejen. Det første du gør er at udvælge et ord, du gerne vil udfylde. Jeg vælger det her ord, hvor der selvfølgelig skal stå anker. Måden du udfylder det på er ved at pege på det første bogstav og trykke på venstre musetast. Sådan der. Så kan du se, at det ord, der skal udfyldes, er blevet markeret. Du skriver så A-N-K-E-R. Og hvis du er bare hurtigt, så lagde du mærke til, at den mørkeblå farve flyttede med. Vi viser det en gang til. Hernede skal der selvfølgelig stå vase. Du klikker og markerer derved ordet. Skriver du V, så flytter det mørkeblå felt sig til det næste, hvor du skriver A, S, E. Så det mørkeblå felt markerer over for dig, hvilket bogstav du skal til at skrive, og det flytter sig automatisk. Du vælger et nyt ord ved at pege med musen, eller ved at bruge piletasterne. Ved musen, der kører du selvfølgelig hen til et nyt ord, peger, trykker og skriver. Hvis du ønsker at bruge piletasterne, så er det pil op ned, eller pil frem tilbage, for at skifte i samme række. Men nu er det selvfølgelig ikke alle ord, der er vandrette. Så hvis vi nu gerne vil prøve at udfylde blad heroppe, så peger du på det første bogstav, så vil vi gerne skifte retning. Det er der to måder, hvorpå du kan gøre. Du kan enten bruge knappen heroppe, eller du kan bruge mellemrumstasten. Men ellers fungerer det på fuldstændig samme måde. Du skriver bare blad, og så ordet udfyldt. Bruger musen til at flytte dig over til et andet sted, og skriver ringe. Feltet oppe i toppen af billedet bruges til at skrive dit hjælpeord lidt større, så hvis vi for eksempel klikker her, så er den markeret lodret, og så kan du se, at heroppe står der så, at du skal se tegningen for at finde ud af, hvad der skal stå her. Vender vi ordet om og siger, at vi tager den vandrette, så står der familiemedlemmer her, men hvis du synes, det står en smule småt, så vil du se det heroppe, at der også står familiemedlemmer deroppe. Du kan også gøre krydsen mindre, hvis du ønsker den, eller du kan gøre den større. Det er op til dig. Som i et hvert tv-køkken, så har jeg naturligvis forberedt mig hjemmefra, således at du ikke behøver at sidde og vente på, at jeg får løst den her kryds. Så vi skifter dit billede over til en færdigløst kryds, der ser således ud. Nu skal vi have tjekket, om du har løst krydsen korrekt. Det gør du ved at pege på L'et heroppe og klikke på venstre musetast igen. Så kommer der en besked op, hvor der står, at jeg har løst opgaven korrekt, og den giver mig løsningsordet efterårsferie. Disse løsningsord skal du bruge i forbindelse med diverse konkurrencer, vi kører her på siden, så noter dem, når du har løst krydserne korrekt. Hvis vi lige skal vise dig, hvordan det ser ud, hvis du ikke har løst krydsen korrekt, kan vi lige ændre det her S til f.eks. et B. Trykker vi på L'et igen, så får du at vide, at opgaven ikke er løst korrekt. Jeg håber, du nu føler dig klar til selv at gå i gang med at løse en online krydsord. Men hvis du skulle have spørgsmål, ris eller ros, så er du mere end velkommen til at skrive til hanne@krydsord.dk, så vil hun med garanti stå klar til at hjælpe dig. Rigtig god fornøjelse med krydsordene, og tak fordi du så med.